Hej! Hej! Hallo! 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 Vil du komme med rundt og filme de andre? I hit my head. Stakkels hav. Lol. Ej. Wow. Ej. Ej. I love you. Wow. Ej. Oh god. Den er totalt small. Den flyvende gris. Okay, du har totalt massakreret den. Flot. Du har håbet på den lille... Sådan et flyve, sådan alle mulige steder, random steder. Meget flot. Ikke så tæt på. Ej. Og så ud af jer. Og så... High five. Hej. Må jeg lige låne af den? Nu er det din hat, der Naruto sover den. Den er lige derovre. Skal den til dig? No, min hat! Der er engang min. Værsgo. Så tak. Hej. Hej, Woofer. Hey, kom op. Okay. Sjovt. Der står noget her, som gør mig lidt interesseret. Was there an earthquake schedule for today? Så det betyder, at faktisk at ponyerne også bestemmer, hvornår jordskælv skal ske og det. Smart. Det er interessant. Og at der skal bare være jordskælv. Hyggeligt. Hej. Hej. Tilbage til havet. Det går i stykker. Kom tilbage, gå med i stykker. Vil du lege med halen? Det kan godt være konsekvent. Det vil jeg faktisk også gerne. Vil du lege min hal? Hvor er en? Goddag. Græl. Ej. Gik du totalt igen i 3 der? Det vil gøre det javi. Jo! Hå? Javi. Javi. Det kan vi godt. Hej. Hello guys. Vi laver sådan en Harlem Shake cosplay, og så sætter den på YouTube. Over. Nej, men det skal sådan starte med, at der er en, der står i midten. Og det vil jeg godt gøre. Og pludselig så hopper alle cosplayerne bare ind og begynder at danse. Jeg vil gerne stå alene i midten. Men det skal være en, der ikke cosplayer. Du har lagt paryk på. Super, I got it. Men det er med dem, som ikke har cosplayer. Oh shit. Fuck sover. Wow, wow, wow. Wow. Vi skal til at lave Harlem Shake. Ikke Harlem Shit, men Harlem Shake.